Ja, nu prøver jeg igen. Jeg beklager meget det her igen. Jeg tror måske, kameraet ryster en smule. Det beklager jeg meget. Jeg troede, jeg havde fundet et godt setup sidst. Det havde jeg ikke. Så har jeg prøvet noget nyt. Faktisk meget lille stativ, som så viser sig at være mere eller mindre ubrugeligt lige præcis til det her. Jeg prøver alligevel. Jeg skal prøve at lade være med skubbe for meget til bordet, men det her, det er i hvert fald den anden af de her Down Memory Lane nostalgivideoer, hvor det hele begyndte-agtigt videoer, som jeg har tænkt mig at lave. Der kommer nogle små fire stykker i alt. Den første handlede primært om Euroman, om noget af alt det, jeg skrev på Euroman op gennem, ja, fra 2002 og så videre op efter. Det viser sig, efter jeg har siddet her de seneste dage og gennemgået endnu flere udklip og gamle blade og sådan noget, har jeg fundet nogle faktisk en hel del Euroman-artikler, som jeg godt havde en fornemmelse af, at jeg havde lavet, men som altså ikke nåede med i den første video, og dem heller ikke i de første scrapbøger, men prøv at se, om jeg kan få plads til dem på et andet tidspunkt. Men nu er vi nået til noget lidt forskelligt andet. Der er en del diverse ting, men der er så også her noget, der hedder Film og Kino, som er sådan et norsk filmtidsskrift, som vist nok, jeg tror, det eksisterer ikke længere, men som jeg så blev tilknyttet via dets derværende redaktør, Geir Kamsvåg, som er en god ven, og sådan en af dem, jeg har mødt så mange gange på filmfestivaler i udlandet og i Cannes og alle mulige andre steder og sådan noget. Han spurgte på et tidspunkt, om ikke det kunne være meget sjovt, om ikke jeg havde lyst til sammen med en håndfuld andre udenlandske filmskribenter at anmelde norske film. Og det sagde jeg så ja til. Og det lavede jeg så et par anmeldelser af. Her er der Natural Born Survivor. Den hedder den. Natural Born Star hedder filmen. Det er en dokumentarfilm, så vidt jeg husker. Og så er der Frit Vildt. Anmeldte jeg også, som faktisk den norsk gyserfilm. Nordmændene begyndte lige pludselig at der i starten af 2000-tallet og eller starten af 00'erne og så frem efter at lave ret fantastiske genrefilmer, ikke mindst gyserfilm med Frit Vildt-serien, og der var flere andre. Også, hvad hedder den, Død Snø, eller Død Sne, om zombie, nazi-zombier, og jamen, der kom flere andre og sådan noget, hvor man sådan, altså det kunne de virkelig finde ud af, og de kunne finde ud af at bruge den norske natur til en hel masse, som vi har også været ved herhjemme, fordi vi ikke har den samme natur og sådan noget. Altså en gang imellem, hvis man tager over på vestkysten, og så kan også på Bornholm, så kan man godt finde noget vild natur, men så skal man helt op i Norge eller Nordsverige for at finde noget, der på en eller anden måde er ud over det sædvanlige. Og det fandt nordmændene ud af, og det viser, at det kunne de bruge til. Så der var i hvert fald lige de to anmeldelser. Jeg tror, jeg har skrevet en hel del flere anmeldelser. Dem kunne jeg så ikke finde. Men så begyndte jeg så også at skrive lidt større artikler for dem, og blandt andet så lavede jeg det her store interview med Vincent Cassel. Og det tror jeg er en eller anden grund, jeg har fortalt om, og det er fordi, jeg også har brugt det i Euroman. Det er det jo nok i virkeligheden, men altså her i, hvad hedder det, i Film og Kino, der fik jeg lov til at skrive mig lidt mere ud. En ret stor artikel til Film og Kino. Og noget af det, jeg synes også er det sjove, en af grundene til, at jeg klipper de her ting ud, og ikke bare gemmer teksten, kan man sige, men ligesom både forside og indimellem nogle opplan og sådan noget, det er også bare, jeg synes, det er så fedt med de her gamle magasiner, altså, eller gamle og gamle, men altså, hvornår er vi jo tilbage i, hvor fanden er det her, det er 2007. Noget af det, jeg synes, der er det fede ved det, det er også bare de her magasinhåndværkere, og noget, der er gået op for mig her, mens jeg sidder og bladrer alle de her ting igennem, også når vi kommer til levende billeder, som jo ligesom er min store indgang til alt det her med at skrive, det var der, det hele begyndte for mig fra 1993 og frem til 97, så det skal jeg nok nå frem til, jeg skal bare lige have styr på de sidste artikler, for jeg skrev sindssygt meget for levende billeder, både i starten, hvor jeg ligesom bare kom ind som den her unge, uprøvede skrivekugle og redaktionel assistance, men ikke mindst også, da jeg blev redaktør og sådan noget, så altså en af de fede ting ved at være redaktør er jo, at man ligesom selv kan bestemme, hvem der skal skrive hvad, og det gjorde jeg da sandelig også, skal jeg lige love for. Så jeg skrev selv alt for meget, og det er også derefter noget af det, men jeg kan mærke, at når jeg sidder og bladrer i de her gamle magasiner, ikke mindst levende billeder, men også andre magasiner, Film og Kino her, eller Euroman, der savner jeg sgu lidt at lave magasin. Jeg savner at lave filmmagasin. Altså, det var en stor fornøjelse for mig. Jeg snakker ikke om mediemagasin eller et populært kulturelt magasin. Jeg snakker simpelthen om et decideret filmmagasin. Desværre giver det nok ikke så meget mening at lave et sådan i dag, fordi verden har forandret sig så meget, den har.
som den har, fordi at så meget også handler om tv-serier og andre former for fiktion i dag, mere end de handler om film, sådan en snæver betragtning. Men altså, det var i hvert fald, jeg synes, det var sjovt. Men det var så de her ting, jeg skrev for film og kino. Så lavede jeg en stor artikel. Jeg var med på optagelserne af Flammende Citronen. Og jeg kommer også, i øvrigt også til filmmagasinet Eko, som jeg skrev i helt fra begyndelsen og 10 år frem eller sådan noget, før jeg stoppede, fordi jeg ikke havde lyst til det mere. Men der har jeg lavet en hel masse ting for Eko, og blandt andet udgav jeg en lille bog om tilblivelsen af Flammende Citronen. Det var faktisk meningen, at det skulle have været en rigtig bog. Jeg var med på optagelserne virkelig meget, både i Tjekkiet, hvor der blev optaget noget, og i Berlin, hvor der blev optaget noget, og selvfølgelig også i København. Det blev aldrig til en bog, fordi der var ikke nogen forlag, der turde binde an med det, eller også var den bare for dårlig, det ved jeg sgu ikke. Men det endte så med, at der blev lavet en lille bog, en lille tryksag af en slags, som Eko så udgav. Men jeg fik så også trykt forskellige artikler rundt omkring, blandt andet den her Frihedens Pris i Filmorcino. Og igen, det er sgu meget fedt. Jeg synes bare, der er noget fantastisk ved nogle af de her opslag og sådan. Gjorde det fedt billede, det her. Hvad har vi ellers i film og kino? Nå ja, interview med Terry Gilliam. Jeg fandt faktisk også et andet interview med Terry Gilliam. Muligvis er det samme, som jeg så har brugt to forskellige steder. Nej, det passer ikke. Det andet interview, jeg lavede. Jeg har mødt Terry Gilliam 3 gange, så vidt jeg kan regne mig frem til. Jeg mødte ham første gang i Toronto på filmfestivalen derovre i forbindelse med en film, der hedder Tideland. Og så mødte jeg ham i Cannes i forbindelse med den her film, The Imaginarium of Dr. Parnassus. Og så mødte jeg ham på filmfestivalen i Marrakesh i forbindelse med en anden film, som jeg nu pludselig ikke kan huske, hvad var for en. Var det Zero Theorem? Det tror jeg. Desværre er det ikke nogen af hans topfilm, jeg har mødt ham på, men han er en fantastisk, synes jeg, i filmskaber. Brazil, Time Bandits, Monty Python selvfølgelig, og alt muligt andet. Og så er han bare også bare sjov at snakke med. Han er sådan en af dem, man fornemmer, at han siger præcis lige, hvad han har lyst til at sige. Meget ærlig omkring de her ting. Men det her, det var altså i forbindelse med The Imaginarium of Dr. Parnassus, hvor hans hovedrolleindehaver Heath Ledger jo døde. Midtvejs, så skulle han pludselig finde ud af en løsning, og det var en ret genial løsning med at lade nogle andre skuespillere spille Heath Ledgers rolle i forskellige sådan universer inde i filmen og sådan noget. Det gav faktisk ret god mening i filmen taget betragtning, og det var en fantastisk løsning. Men hold op på, hvor det har været forfærdeligt. Ja, selvfølgelig for Heath Ledger og hans familie og så videre, men også som instruktør at stå midt i og have lavet en film, og så går det bare galt. Og så ikke mindst for sådan en mand som Terry Gilliam, der jo generelt har været fuldt af uheld igennem sin karriere, må man sige. Dennis Hopper, som jeg også mødte i Cannes, har jeg mødt ham et par gange dernede, og ret sjov at snakke med, og lavede så et større interview her til, Filmorcino. Det var en meget sjov ting. Jeg kan sgu ikke huske, hvem det var, jeg skulle oprindeligt lave det til. Jeg tror muligvis, det var til Euroman faktisk. De ville have noget med Chris Pine eller et eller andet. Jeg var til London Film Festival, tror jeg. Og der havde de så premiere simpelthen på den nye Jack Ryan film, der var instrueret af, hvad hedder det? Den hed bare Jack Ryan, Shadow Recruit, instrueret af Kenneth Branagh, baseret selvfølgelig på Tom Clancy's romaner. Og der mødte jeg både, hvad hedder han, Kenneth Branagh, som var en meget, meget flink mand, og jeg mødte Chris Pine, som jo også var ret sød, og forskellige andre skuespillere. Det lavede jeg sådan en stor artikel om, som handlede lige så meget om, ja, Jack Ryan-figuren og dens plads i vores verden, kan man sige. Lidt ligesom James Bond, der er det jo sådan en figur, der er skrevet i en bestemt tid, men har den også noget at sige nu og her, har den også noget at sige på det tidspunkt, som sådan var, hvad ved jeg, 20-25 år efter Tom Clancy ligesom havde fundet på figuren. Tom Clancy, deroppe, som jo så desværre ikke lever længere. Så skal vi endnu længere tilbage. Nu skal vi helt tilbage til, jeg ved ikke engang, hvornår fanden vi skal tilbage til. Hvad står der her et eller andet sted? Ja, der, december 2003. Det er simpelthen Kulturkontakten, som var et blad, som Kulturministeriet udgav. Jeg tror ikke, de gør længere, men der blev altså spurgt om at skrive noget om, hvorfor var det, som der står her i underopringen, hvorfor var det Danmark, vi fik en Lars von Trier, en Thomas Vinterberg, en Christoffer Boe,
og har vi gjort noget særligt for filmen de seneste 10 år? Og der har jeg så prøvet at skrive lidt om, hvordan det handler om filmskolen og Dr. Allan der, og en masse penge og Filminstituttet osv. Det er sådan nogle ting en gang imellem, som filmkritiker, så bliver man bedt om at skrive sådan lidt mere polemiske ting, som politikerne kan forholde sig til, eller holde et foredrag for Filminstituttets bestyrelse om, hvor galt eller hvor godt man synes, det står til med dansk film eller et eller andet. Altså især når man har været med så lang tid, som jeg har, som sagt næsten 30 år fra 1993 og frem til nu. Det betyder også, at jeg har været vidne til en stor del af den, hvad skal vi sige, genfødsel, som dansk film har haft siden dengang. Altså der i starten af 90'erne gik bestemt ikke særlig godt for dansk film, så kom Nattevagten i 94 og Pusher i 96, og Lars von Trier lavede Breaking the Waves og Riget. Og så kom de store overgange ud fra filmskolen og teaterskolen og alt muligt andet. Og pludselig så bragede det løs med Dogma, og jeg skal ellers give der skære med alt muligt forskellige fantastiske danske film. Og det var ligesom der, sådan, at dansk film fik ja, en helt ny opblomstring fra midt i 90'erne og så frem efter. En opblomstring, som er måske blomstret lidt af efterhånden, men det går stadigvæk ret godt, må man sige, for dansk film også internationalt set, og vi har nogle fantastisk dygtige instruktører, og historiefortællere, og skuespillere, og ikke mindst filmhåndværkere, og altså fotografer, klippere og så videre, scenografer, alt det der. Men det hele, det begyndte der tilbage, og jeg prøvede så ligesom at oprise nogle grunde til, at det gjorde det. Så skrev jeg noget, jamen det har været helt tilbage i, det har også været 2003 i Danske Børnefilmklubbers nyhedsbrev, kan jeg se her, af en film, jeg elsker, og der skriver jeg så om E.T. Hvorfor ikke? Det er en film, jeg elsker, ingen tvivl om det. Replikker, jeg kan sgu ikke huske, det er sikkert sådan noget, danske dramatikere har udgivet, eller sådan et eller andet, og så sådan fremtidens filmmanuskript, det satte det så fokus på, så blev jeg bedt om at ligesom komme med mit bud på, hvad er det, der mangler i dansk film, og i de danske manuskripter, og så var Kål Høen, som jeg var sikkert var dengang ung og uerfaren, og ja, synes at nu skulle jeg også virkelig sparke lidt i bolledejen, så skrev jeg noget om det her med, at der manglede en eventyrlyst og en mangel på respekt i filmene og i manuskripterne. Der måtte gerne, ja, de måtte gerne tage nogle flere chancer. Det var ligesom noget, det jeg efterlyste. Og så kommer der ellers nogle lidt større ting her, som jeg tænker, vi skal i et manga-magasin, som jeg har været med til at lave, og noget pressemateriale her engang, hvor jeg var med til at lave også på Per Flys drabet. Jeg har haft en hel del at gøre med Ib Tardini, den danske filmproducent, der producerede Bænken, Arven og Drabet, altså Per Flys, ja, lad os kalde det klassetrilogi eller Danmarks trilogi. Og Ib, han ville gerne, jeg har også skrevet en bog om ham, som kom her for nogle år siden, men Ib ville gerne ligesom have dokumenteret det der enorme arbejde, de lagde i, at ikke mindst Arven og Drabet var så korrekte, sådan rent, altså især faktisk Arven, så handlede det mest om, at der var aldrig rigtig for alvor lavet en film om overklassen på den måde, som Arven ligesom var. Og de brugte meget tid på research og på at grave sig ned i det her miljø, som ellers er sådan et ret hemmelighedsfuldt miljø og lukket miljø. Og det skulle også være et miljø, altså ligesom man mødte folkene på bænken, altså alkoholikerne og de subsistensløse og de udstødte, udskældte stakkels eksistenser, kan man sige, de svage mennesker i samfundet i bænken, mødte dem i øjenhøjde, så skulle de rige overklassen også mødes i øjenhøjde. Der skulle ikke være noget fordømmende som sådan i Arven. Det brugte jeg meget tid på. Jeg lavede for end faktisk med at lave en lille, ja, det var også en lille bog, der blev lavet i forbindelse med premieren på Arven, som jeg har et eller andet sted, som jeg skal prøve at finde frem og også vise frem en dag her, som er meget sjovt. Den har de fleste nok glemt alt om. Det fandt mig også mange år siden. Men det var meget sjovt, og det var ligesom Ib, der ligesom havde en idé om, at nu skulle vi prøve at dokumentere det her arbejde, der blev lagt i den her film, og det synes jeg jo egentlig var meget prisværdigt. Sådan noget pressemateriale her er simpelthen en flot trykt folder minibog på engelsk. Det var også noget, man laver det ikke så meget mere, fordi alt er online i dag, men det var også noget, man lavede og fik trykt til på de store danske film, og på alle mulige andre film i hele verden, så blev det ligesom sendt med filmene ud til filmfestivalerne, og så pressefolk, så fik de simpelthen sådan et. Og der, jeg har simpelthen et interview med Per Fly, jeg har lavet med i den her om drabet. Faktisk er det, fordi jeg var med på optagelserne af drabet, også ligesom jeg var med på optagelserne af Arven. Og det blev så til en artikel. Jeg tror, den er sgu nok blevet brugt i Information, og så har Centropa, skråstreg Ib Tardini, spurgt, om de måtte oversætte den til,
til dansk, og så få den her. Men altså, jeg skal nok prøve at vise noget af det frem lidt mere en anden dag. Også sammen med det her manga magazine, som jeg var med til at lave på et tidspunkt, som siger, det passer ikke helt ned i de her plastiklommer. Og så er det det norske morgenblad, de købte simpelthen et interview med, eller jeg lavede med Lars von Trier i forbindelse med Idioterne, helt tilbage i 98. Så der er ikke så meget sjov ved det. Det interview kan man også læse i Information, hvis man skulle have lyst til det. Ja, det var sådan den ene mappe i dag, med især film og cinema i, og lidt forskelligt andet, udenlandsk og diverse. En gang imellem, så altså fordi jeg har så meget med, jamen efterhånden, altså, jeg tager lige noget at drikke her, undskyld. Noget af det, som jeg har været utrolig stolt af i min karriere, det er, at alting er ligesom kommet meget organisk. Jeg har ikke for alvor selv skulle ud og spørge om at få lov til at lave ting, om jeg så må sige. Altså, jeg har ikke skulle jagte opgaverne. Jeg har faktisk været enormt heldig, at de meget ofte er faldet ned i min turban, som appelsiner i min turban. Altså helt tilbage, da jeg henvendte mig til Levende Billeder, det var sådan ligesom det første opsøgende, jeg lavede dengang, og det var starten på hele min karriere. Men da Levende Billeder stoppede, jamen så ringede Information og spurgte, om jeg ikke havde lyst til at komme derover. Sideløbende med Information begyndte jeg at lave radio fra P1. Dengang jeg lavede sådan nogle halvtimes udsendelser, og lavede jeg også timelange udsendelser, det kan jeg faktisk ikke huske. Jeg lavede i hvert fald halvtimes udsendelser, måske en ovenkøbet timelange udsendelser til P1's kulturflade der for, jeg sagde det mange år siden. Og jeg begyndte at skrive for noget, der hedder Nat og Dag, som var sådan en gratis avis, som heller ikke findes længere i Danmark. Og jeg blev på et tidspunkt filmredaktør, så vidt jeg husker på Nat og Dag også, og ligesom stod for deres filmstof. Og hvis der er noget, jeg er kommet i tanke om her de seneste dage, noget jeg overhovedet ikke har gemt, så er det faktisk Nat og Dag. Jeg har intet tilbage af alt det, jeg skrev for Nat og Dag dengang. Men altså, nå, men så. Og Nat og Dag, de henvendte sig selv. Jeg tror faktisk, det var Kim Foster, der er direktør i, hvad hedder det, i Grand Teatret og kamera og film inde i København. At det var ham, der i sin tid ringede og spurgte, om jeg ikke havde lyst til at skrive i Nat og Dag. Så det gjorde jeg så. Og så efterhånden, så kom Euroman på, så kom Film og Kino på, så kom der er forskellige andre magasiner på, som jeg også vil vende tilbage til, men Zoo Magazine og Blender, og mange af dem eksisterer jo simpelthen ikke længere. Men så, og det var sådan, at jeg har simpelthen været så heldig, at folk har ringet til mig. Og efterhånden, som man bliver etableret som navn, jamen så får man også flere og flere opringninger, og så er der flere og flere, der ringer til en og spørger, om man ikke har lyst til at lave et eller andet. Som for eksempel, der er Litteratursider, som var sådan et magasin her også. Jeg ved ikke, om det stadig udkommer fysisk. Det gør det måske nok, men de har også ringet her. Det er jo fandme 11 år siden, kan jeg se. 12 år siden snart. At de ringede og spurgte, om jeg ikke havde lyst til at være gæsteredaktør på... det står lige frem her. Gæsteredaktør Christian Monggaard, og de skal på et temanummer om bog til film. Altså, det er jo selvfølgelig et litteraturmagasin, udgivet af litteraturbranchen. Men det skulle ligesom handle om, hvordan... altså hvad forholdet er, det er ofte lidt problematisk, og ikke altid de kærlige forhold, der er imellem film og bøger, og hvordan film jo ofte kannibaliserer bøgerne. Det er der i hvert fald mange litterater og mange læsere, der mener og sådan noget. Og så er der nogen, der siger, at det de jo i virkeligheden er gode til filmene, det er at tage bøgerne og så forvandle dem til, ja, netop levende billeder, uden at være alt for ærbødige over for forlægget osv. Så det er en kæmpe diskussion, og det var jo blandt andet også noget af det, der var sjovt at diskutere i det her tema fra bog til film. Filmen er bedre end bogen. Ja, flot billede derovre, må man sige. Flot fyr. Og noget yngre end i dag. Han var ikke engang fyldt 40 dengang. Åh, det er til at blive helt rørstrømsgård. Men altså, filmen er bedre end bogen. Og det er jo så det er noget af det, der ligesom var hele udgangspunktet. For det her er den nu også det. Og skal bøger ses i biografen osv. osv. Der, jeg fik forskellige andre til at skrive til det her tema også. Og sådan noget, men jeg skrev også selv. Jeg skrev den her, og så skrev jeg ligesom... jeg kan sgu ikke engang huske... Og det her, det er sådan noget, Christian Ditlev, han har skrevet, jeg ved ikke engang, nej, Louise Fogh Hansen har skrevet det her. Men så kommer der noget med Christian Ditlev, han har skrevet her. Jeg kan sgu ikke helt finde ud af, hvorfor fanden jeg har taget det med. Nå, det er også lige meget.
I hvert fald så kommer vi hen til, at der er forskellige andre ting her, jeg selv har skrevet, som alle sammen er ude for det her tema. Og jeg har blandt andet lavet et stort fælles dobbeltinterview med Erling Jepsen og Henrik Rukenkens, altså forfatter og filminstruktør, som ligesom møder hinanden og snakker, og fordi de har jo faktisk lavet en del film sammen. Frygtelig lykkelig, og hvad hedder det, eller en del, har de lavet to eller tre film sammen, men der er den her, og så kan jeg pludselig ikke huske titlerne på de andre, de har lavet sammen, men altså, de har lavet flere film sammen, de to. Altså Ruben Gens, hvor han har taget fat i Erling Jepsens bøger, eller de har skrevet et eller andet sammen, også fordi de kommer begge to fra samme sted i Sønderjylland, og er stort set jævnaldrende, og har ham ikke kendt hinanden dengang, så er i hvert fald ligesom det samme udgangspunkt, kan man sige, i deres liv på en eller anden måde. Så der er et eller andet, de deler der, og det har de så ligesom kunne forløse på ret fornem vis, synes jeg, i flere film. Blandt andet Frygtelig Lykkelig, som er den her meget, meget spøjse, skæve komediedrama-ting, som foregår i sådan et, ja, nærmest sådan et drømmeland i Sønderjylland. Det bliver en forholdsvis lang artikel, den her. Så er der sådan noget som Danske Børnefilmklubber, dem har vi været inde på, de havde et nyhedsbrev tidligere, så de har også et medlemsblad, som hedder Prosen. Og det her, det er faktisk, for at det skal være løgn, det er de fem. Jeg kan så ikke helt lige regne ud, hvorfor fanden der er seks på forsiden. Men det er de fem, som blev filmatiseret i nogle ret dårlige tyske udgaver for nogle år siden, og hvor jeg så blev spurgt, om jeg ikke havde lyst til at skrive lidt om den her genre, om de fem som bøger, som figurer, men også hele den her boggenre, bøger for raske drenge og piger, altså sådan noget Puk og Susi og Britta og Silver og Jan og Kim bøgerne og de fem og de tre detektiver og det ene og det andet, og så skrev jeg så lidt om, hvordan det er i hvert fald for mig, altså her, de fem og den solbeskinnede barndom, hvordan, da jeg selv var dreng, og læste mange af de her bøger, ikke mindst Enid Blytons bøger om de fem, og også dem, der hedder Mysteriet om, og så videre. Og de tre detektiver ligesom drømte mig til at være en del af det her slæng, og være med på alle deres fantastiske eventyr. Jeg lavede også en artikel om Vigga Rasmussen. Jeg blev spurgt om, det var deres Prosens daværende redaktør, Ulrik Brønning, der er en, jeg spurgte mig. Ulrik, han lever desværre ikke længere, han døde for et års tid siden. Og ja, det er meget trist. Han var en meget, meget engageret herre og vidende herre, ikke mindst på børne- og ungdomsfilmområdet, og er meget med Odense Filmfestival at gøre. Og han skrev også for mig helt tilbage, da jeg var redaktør på Levende Billeder og sådan noget. Men han var sådan en ildsjæl. Han havde en filmskole nede på Møn, hvor han boede. Han havde et lille antikvariat, og han underviste i filmhistorie på filmskolen, og ude på Christianshavn og alt muligt andet, eller Holmen, hvor fanden nu han ligger. Og han er en mand, der virkelig er savnet i den danske filmbranche. Han var altså sådan nogle ildsjæle, sådan nogle mennesker, der brænder så meget for det, og virkelig brænder igennem, og som har så mange hjerne i ilden, som Ulrik han havde. Dem møder man sjældent. Men det er ham, der ligesom spurgte mig, om jeg vil skrive de her forskellige artikler. Så kommer vi over til Ud at se med DSB, som jo er et sammen med nærmest vel med Samvirke, sådan et af de mest læste magasiner overhovedet i Danmark, og måske også lige med, ja, hvad er det, Samvirke og Ud at se, og så vel Ældre Sagens medlemsblad. Det er vel nogle af de mest læste magasiner overhovedet i Danmark, fordi de bliver delt ud til, ja, Ud at se gratis, men de andre ud til medlemmerne af henholdsvis Coop og eller Brugsen, og så Ældre Sagen selvfølgelig. Men jeg blev spurgt, om jeg ville skrive noget om Jacques Cousteau, blandt andet, i forbindelse med en ny film om og med ham. Han har sagt, det var en spillefilm. Blev spurgt af redaktøren, jeg tror, det var Julie Mostrup. Julie Mostrup, som er altså selv er journalist og skribent, og som har været redaktør på en herrens mange blade. Hende mødte jeg første gang, netop også på Levende Billeder. Hun var redaktionssekretær, altså redaktørens højre hånd, da jeg startede på Levende Billeder i 1993. Så da hun så forlod Levende Billeder, så var det mig, der blev forfremmet til redaktørens højre hånd, og redaktøren dengang var Per Juel Carlsen. Så jeg kendte Julie i mange år, og hun har ligesom været meget lojal over for mig. Hun var også på Nat og Dag en overgang, og hver gang hun ligesom er kommet til et nyt magasin, så har hun ofte ringet til mig og spurgt, om jeg ikke havde lyst til at skrive noget til det magasin, hun var på. Når vi når hen til det, der hedder Cover og Cover Man, hvor hun også sad, jamen så
vil det i høj grad være Julie, der har spurgt mig om at lave mange forskellige ting der. Men hun spurgte blandt andet, om jeg ville lave den her artikel om Jacques Cousteau. Og så også, om ikke jeg havde lyst til at lave noget med Twin Peaks. Og det var sådan, at jeg fik et interview med Mark Frost, som jo ligesom var David Lynch's kreative medspiller og marker på Twin Peaks. Manden, der skrev en hel del af afsnittene og var med til at forme den her. Og det var selvfølgelig i anledning af, at den nye serie, tredje sæson, kom der i 2017. Men også fordi, at Mark Frost har jo skrevet flere bøger om Twin Peaks, eller om, ja, hvad fanden skal vi sige, det er jo nærmest bøger, som på en eller anden måde føjer sig til hele Twin Peaks-mytologien, som udbygger Twin Peaks-mytologien og fortæller om nogle af alle de begivenheder, der går forud for de ting, der sker i Twin Peaks, de to første sæsoner, og ligesom prøver at fylde nogle af alle de her huller, samtidig med, at hans bøger har det med at gøre det hele meget mere mystisk og sådan noget. Men altså, jeg fik simpelthen lov til at tale med ham en halv time, tre kvarter eller sådan noget i telefon. Det var sgu ret spændende på baggrund af den seneste bog, han har skrevet på det tidspunkt, som jeg simpelthen ikke kan huske, hvad hedder lige nu. Jeg tror nok, det er The Secret Dossier of Twin Peaks eller sådan noget. Det stiller også bare Twin Peaks The Secret Dossier. Og så er der vist nok en, der hedder Twin Peaks The Final Dossier, som han også har lavet. Jeg har begge to stående et eller andet sted her i nærheden. Men vi skulle ligesom have lavet Julie ville gerne have, at jeg skulle lave sådan en oversigtsartikel om, hvad hedder det, Twin Peaks. Og jeg besluttede mig for, at jeg godt tænkte mig at lave sådan en Turen går til Twin Peaks. Altså ligesom politikens rejsebøger, Turen går til. Og så prøvede jeg ligesom at dele den ind. Jamen, hvad skal så med i sådan en guide til Twin Peaks? Og det var ligesom måden, jeg greb det an på. Derfor ser den ud, som den gør. Og så videre, ikke? Og ligesom prøver at, ja, altså lave en masse visuelt lir også, som jo også er i, hvad er det, i David Lynch's og Mark Frost's ånd, kan man sige. Så det synes jeg selv var en sjov lille idé, og nogle gange, når man skriver de her store artikler, og sådan noget, altså, der er jo skrevet hundredvis af artikler om Twin Peaks, og hvordan fanden skriver jeg en, som ikke nødvendigvis bare gentager. Altså, der er ikke noget galt i at skrive en god, solid, gedigen feature om Twin Peaks, som ligesom bare tager det hele forfra. Andre gange, så er der bare brug for et eller andet andet. Ikke nødvendigvis noget originalt, men bare noget, der prøver at tænke det lidt skævt eller sådan. Og så synes jeg selv, at den her Turen går til idé faktisk var meget god, fordi den kom ligesom lidt ind sidelæns i hele Twin Peaks-universet og gjorde noget andet med det, end hvad en almindelig oversigtsartikel, en traditionel oversigtsartikel, ville kunne have gjort. Og det var de også enige i på Euromancer. Så det var den, jeg lavede her. Og der er jo så netop mulighed for at lave alt muligt sjovt, og så havde jeg så de her. Fordi jeg havde snakket med Mark Frost, så fik jeg lige tre spørgsmål der, og så lavede jeg jo et stort interview med ham også til information igen. Det er jo fordelen nogle gange ved at skrive for forskellige medier, det er, at man kan ligesom dele lidt af det ud forskellige steder. Ikke, man kan ikke bruge det samme, men man kan ligesom bruge forskellige vinkler på det, eller forskellige dele af det. Og på den måde bliver man også mere attraktiv. Altså det, man hele tiden skal forstå i forhold til, jeg tror nok, jeg var lidt inde på det i forrige video, men noget af det, man skal forstå omkring den her journalistiske verden, og i hvert fald filmverden, det er, at der er så mange ombudet hele tiden. Der er så ufattelig mange journalister, kritikere, spinatfugle og alt muligt andet, som gerne vil snakke med de her mennesker, som laver film og tv-serier. Ikke mindst på de store filmfestivaler. Altså, der kommer flere og flere journalister til Cannes hvert år. Også efter, at der er kommet alle de her elektroniske medier til, og online-medier og sådan noget. Det betyder bare, at der er så stor rift om de kendtes og filmskabernes opmærksomhed, at det bliver sværere og sværere at få en plads ved bordet. Og som sagt, hvis man endelig, som jeg vist også sagde, når man endelig får en plads, så kan det være en, hvor man er en ud af 7 eller 8 eller 10 mennesker, sidder om et bord med en instruktør, og så har man 20 minutter, kvarter, en halv time, hvis man er heldig til at stille spørgsmål i, og det er jo, giver jo sig selv 8 mennesker i en halv time eller 20 minutter, det bliver kaos, og det bliver ikke særlig godt. Og andre gange, så får man slet ikke det interview, fordi den her instruktør, han giver kun et interview per land, og så går interviewsene helt per automatik til Politikken, eller til, hvis der er tv-medie i repræsenteret, så går det til dem. Så nogle gange, og det gælder altså også, når man bliver nomineret til interviews, også via telefonen, eller man tager til London for at lave interview med en eller anden, eller de kommer til København, eller sådan noget. Der er et hierarki, og det er begrænset, hvor meget tid de har. Altså et godt eksempel er her for nylig var Mia Hansen Løve, den franske instruktør i København, og så tænkte jeg som information, altså en avis, som
for hvem, hvor hun passer ret godt ind, altså hendes sådan, ikke intellektuelle film, men alligevel, altså franske film, og det publikum, hun ligesom har, det passer sgu meget godt til Information og vores læser. Hun var aktuel med Bergman, eller Bergman Island, som jeg så i Cannes, som er en virkelig god film, og så tænkte jeg, hende skal jeg have et interview med, og det kunne jeg ikke få. Hun gav et interview, når hun kom til Danmark, og det var allerede lovet væk, og det er formentlig Politikken, der har fået det. Så var der en masterclass, jeg kunne dukke op til, hvis jeg havde lyst til det. Det havde jeg så ikke, fordi jeg synes, det kunne man godt have gjort, og sikkert også have fået noget fint ud af, men så bliver man også lidt kontrær, lidt fornærmet over, at man ikke engang kan få et interview, når jeg kunne til nød forstå det, hvis det var Steven Spielberg, der kom til København og sagde, at jeg kunne snakke med et medie, så er det ikke Information, han snakker med. Lige med Mia Hansen-Løve, der synes jeg, det var noget andet. Og sådan er det hele tiden, sådan en forhandling med de der filmselskaber om, hvem der skal have lov til at lave hvad, og hvor attraktiv man er, og sådan noget. Og jeg tror nok, Mark Frost, han gav to interviews til Danmark overhovedet. Og der fik jeg altså det ene, og det var blandt andet, fordi jeg både kunne bruge noget til Ud at Se, som jo er et stort medie, og så også fordi jeg selvfølgelig kunne bruge det i Information, og fordi Twin Peaks passer godt til Information. De er blevet meget bedre til hos de danske filmselskaber, og i det hele taget danske PR-folk, at se på også, hvad det er for nogle medier. Altså helt de gamle dage, da jeg begyndte i 90'erne, der så man kun på oplagstal, og sagde ligesom Politikken og Berlinger og Jyllandsposten, de alle sammen foran Information, i Weekendavisen, alle sammen, Ekstra Bladet, BT, og så først til allersidst på den her lange liste, der kommer Information. Det er de blevet meget bedre til ligesom at se på. Nå, okay, der er jo også en idé i nogle gange at få Information til at interviewe en eller anden, fordi det passer bedre til Information. På grund af filmen, eller på grund af instruktøren, eller et eller andet, hvad fanden ved jeg. Altså, der er mange forskellige parametre, som spiller ind på en eller anden måde. I øvrigt, så skal jeg også lige sige, at jeg kan huske en gang, jeg fik at vide fra et filmselskab herhjemme, at det kan godt være, at jeg ligger nummer to eller tre på en liste internt over de vigtigste medier i Danmark, men så ligger Danmark altså lige nummer 19 på listen over de vigtigste lande i verden, eller territorier i verden, når det så kommer til de her interviews. Så ikke nok med, at der skal være plads til alle, til 18 andre lande/territorier og deres journalister, før vi når til Danmark, så er jeg så også en først nummer 3, 4 eller 5 eller 7 på listen. Så det vil sige, at lige pludselig er der meget langt fra en eller anden stor instruktør eller skuespiller til et medie som Information. Og det er egentlig ikke, fordi det gør så meget. Nu lyder det måske, som om jeg sidder og brokker mig og sådan noget. Ja, da jeg var yngre, gjorde det mere ondt på mig, fordi jeg ville så gerne lave de her interviews. Jeg var så kæmpestor filmfan, og jeg synes jo, at jeg havde meget større adkomst til de her interviews, end mange af de der levebrødsjournalister rundt omkring på de andre medier. Og ja, jeg generaliserer helt vildt groft og ikke særlig fair lige nu, men det var sådan, jeg havde det. Jeg er blevet meget mere afslappet i forhold til det, og prøver ligesom, og også blevet meget mere krævende og kræsen i forhold til de her interviews. Altså, jeg laver sjældent interviews i Cannes længere, medmindre jeg kan få folk alene, maks to andre sammen med mig, og så skal vi også have god tid. Og det samme, når jeg skal lave interview herhjemme, jeg vil have minimum 20 minutter i telefonen med en eller anden, og så skal det kun være mig, og så videre, og så videre, og så videre. Og det gør så også, at der er mange ting, jeg siger nej til, men det gør faktisk også, at der er en hel del ting, jeg får lov til at lave, og at der også er en respekt for, at jeg stiller de her krav, og at det jo også er sjovere for instruktørerne selv. Altså, i stedet for, at de sidder med 38 grupper, hvor der sidder 8 mennesker i hver, som alle sammen taler i munden på hinanden i et kvarter ad gangen, så det er jo også sjovere for dem at snakke med et menneske i 20 minutter, og så ligesom få en samtale ud af det, og få en fornemmelse for det temperament af det andet menneske, har jeg i hvert fald en idé om. Det tænker jeg også må være mere tilfredsstillende for dem. Et godt eksempel på det er her for nylig, så lavede jeg faktisk et interview med Paul Thomas Anderson, ham med There Will Be Blood, og ja, Punch Drunk Love, og hvad hedder det, Inherent Vice og Magnolia og Boogie Nights og så videre, så videre. En af de mest interessante amerikanske instruktører igennem de seneste 20-30 år. Han kommer snart med en ny film. Den har haft premiere i USA, Licorice Pizza. Og der fik jeg simpelthen interview med ham, og det var 20 minutter per Zoom. Og det var noget med, hvor han også ligesom sagde, at han altså på forhånd var opgaven for det danske PR-selskab. Jamen han sætter kvalitet over kvantitet. Det handler ikke om, at han skal høvle 37 interviews igennem på en time, eller 37 journalister igennem på en time. Han vil gerne snakke ordentligt og have tid, og så kan man så sige 20 minutter, det er ikke meget tid. Men igen, det er bedre, end hvad de ofte får tilbudt, de her instruktører, i øvrigt også os journalister. Ja. Ja, der er noget mere Twin Peaks-halløj her.
Ja, så er der tysk magasin her, Schnitt. Jeg ved faktisk ikke, om det eksisterer længere. Det er fandme mange år siden det her. Og så er det ikke det. 05. De lavede simpelthen et temanummer om Dom. 95, 05, hvad har det så været? Det har været 10 års jubilæum for Dogme. Og så spurgte redaktøren af det, Nikolaj Konstantin, tror jeg, hedder, om jeg havde lyst til at skrive noget om Dogme, og det gjorde jeg så her, Made in Denmark. Jeg skal lige sige, at den er på tysk. Jeg kan formentlig ikke selv læse det hele, i hvert fald ikke så godt af mit tysk heller ikke. Den er så heller ikke skrevet på tysk, den er skrevet på engelsk og så oversat til tysk, så vidt jeg husker. Men det er jo meget sjovt at få sådan nogle opgaver igen. Men det får man også, fordi man laver alle de her andre journalister at kende rundt omkring i hele verden, og så en gang imellem, så ringer de og spørger, har du ikke lyst til at skrive bla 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 et eller andet om det og det og det. Så kom der faktisk lige en en malplaceret Euroman-artikel her fra 2009. Og det er jo så gået op for mig, at jeg troede, jeg stoppede på Euroman i 2007 eller 2008. Det viser sig, at jeg åbenbart har skrevet helt frem til 2009, måske endda længere frem. Det finder jeg vel sagtens ud af efterhånden. Men altså, Blekingegadebanden, der bliver simpelthen lavet en tv-serie om Blekingegadebanden, og det er jo kup, hvor de endte med at slå en politimand ihjel her for efterhånden mange år siden, og at de var de her radikaliserede, venstreorienterede terrorister nærmest, Blekingegadebanden og nogle hårdkogte bandemedlemmer, som begik bankrøverier for at skaffe penge til deres sag, og det blev der så lavet en serie om, og jeg var med på optagelserne her, og det skrev jeg så en større artikel om, og det var så Jakob Thusen og Morten Arnfred var med instruktør på den. Jakob Thusen instruerede, og det var Lars Kjeldgaard, som desværre er død i dag, men det var ham, der skrev. Det var faktisk, jeg synes egentlig, at den var ret effektiv og ret spændende, det er jo en fantastisk historie, altså hvis man har læst, Peter Øvigs bog om Blekingegadebanden, som jo også blev en kæmpe succes for en del år siden, eller hans bøger om det, så ved man også bare, hvor vildt og hvor radikaliseret et miljø det var, og hvor voldsomme de sådan set også var. Altså det er sådan noget, der er, det er sådan på en eller anden måde meget udansk. Danmark er sådan et enormt fredeligt land på mange måder, og det er også derfor nogle gange, når man så laver de her thrillers, eller gyserfilm, eller actionfilm, som foregår i Danmark, så virker det som malplaceret på en eller anden måde, fordi Danmark er så fredelig, og sådan nogle ting kan ikke ske her. Og så alligevel, så er det netop, når man så hører om sådan nogle historier om Blekingegadebanden, og læser op på det, og læser Øvigs bøger, eller ser den her tv-serie, og finder ud af, hvor voldsomt det rent faktisk var, altså hvor vildt det egentlig var, og ukarakteristisk også i forhold til, hvad der ellers plejer at foregå den slags i Danmark. Det kan være, der foregår mere af det i dag, på grund af alle de bander, der ligesom er rundt omkring, og sådan noget, der gjorde dengang, men det er i hvert fald, det er bare meget skægt, at det kan være svært at lave de der, andet end de her velfærdskrimier, eller hvad fanden vi nu skal kalde dem, noir-krimier, skandinoir-ting. Så ja, der er nogle genrer, som ligesom hører mere naturligt hjemme i Danmark end andre, men Blekingegadebanden blev faktisk vældig spændende, synes jeg. Hvad har vi så her? Og det er noget, der er skrevet til Zoo Magazine. Det er helt tilbage i 97. Hold da kæft, det er mange år siden, mand. Det er jo 14-15 år siden. Nej, undskyld. 25. Hold kæft. 24-25 år siden. Zoo Magazine eksisterer heller ikke. Det var sådan et, eksisterer heller ikke længere. Det var sådan et, jamen hvad fanden var det? Var det et rockmagasin? Det var det vel. Det var vel sådan set primært et musikmagasin. Men hvor de så også skrev om populær kultur generelt og sådan noget. Og der begyndte der ligesom at ske noget i filmbranchen der tilbage i midt sidst i 90'erne. Altså, der blev lavet Pusher, der blev lavet Trainspotting, der blev lavet alt muligt forskelligt. Og så blev jeg ligesom spurgt, om jeg ikke ville skrive en artikel om, hvad det egentlig er, der foregår lige nu her, og hvad er det, de vil, de her film, hvad er det, de vil, de her instruktører. Er der tale om en form for nybølge? De gør tingene på deres egen måde, og og det må man jo sige, altså Pusher og Trainspotting på hver sin meget, meget forskellige måde, så peger de jo ligesom i nogle helt nye retninger i forhold til måske, hvad vi var vant til, også billedmæssigt og i forhold til, hvad de handler om, og også, hvad skal vi sige, den der fysiske, altså begge film er jo sådan meget fysiske film, som på en eller anden måde rammer ret hårdt, følelsesmæssigt, psykologisk og fysisk, og det var jo noget, som også var sket tid. De mindede lidt om noget af det, der skete i USA i 60'erne i forhold til sådan den amerikanske nybølge der, de unge
nye instruktør, som kom ind og væltede hele skidtet og ville noget helt andet end det etablerede og på det tidspunkt og sådan lidt søvndysende Hollywood, ikke? Og så lige pludselig der i midt sidst i 90'erne, så sker der noget af det samme med blandt andet nogle af de her instruktører. Faktisk da vi når til 99, det år, hvor både Matrix kommer og jamen, altså 99 er jo sådan et, jeg tror, Three Kings og Matrix, og er det American Beauty, og det, altså der kom sindssygt mange film i 99, nu er det jo pinligt, jeg ikke kan huske en eneste af dem, udover dem, jeg lige har nævnt. Der kom virkelig mange film i 1999, som på en eller anden måde var, jamen også bliver Fight Club og så videre, som var sådan altså ligesom vendte Hollywood på hovedet i en eller anden forstand, og ville noget helt andet end det, vi var vant til. Der er faktisk en mand, der har skrevet en bog om 1999, som sådan lidt utroligt, som et skelsættende år. Et år, hvor Hollywood lige pludselig turer meget mere, end Hollywood havde turet meget længe. Det er så gået i sig selv, kan man sige, men der kom en masse unge fremadstormende instruktører frem der med ret stærke, nyskabende film. Jeg skal ikke huske, at Memento også fra 99. Altså i hvert fald en masse ting, der kom frem der og sådan noget. Og igen, det er jo lidt pinligt, jeg ikke lige kan huske, hvad det var for nogle film. Men det er sådan en liste på en 10-15 film, som alle sammen ligesom ville noget forskelligt og kunne en hel masse. Og det var lidt sådan forløberen for det, jeg skrev om her. Altså at der ligesom, der var et eller andet grøde i noget der. Der var noget på vej her i 96-97. Yes. Jamen, det var så alt for nu, denne anden video, hvor jeg tripper ned af Memory Lane. Der kommer to mere. Den næste handler om nogle af alle de andre magasiner, jeg har skrevet på, blandt andet Cover Man. Og sikkert også nogle flere Euroman-ting og sådan noget. Og så er der Filminstituttets bladfilm, som jeg også satme har skrevet meget for gennem tiden. Dem har jeg liggende også i en ordentlig stak, og puha, hold da helt ferie, var der meget. Og så den allersidste video, det bliver så, den er så dedikeret til levende billeder, hvor jeg så håber, at jeg også kan få fortalt lidt om levende billeders historie. Fordi det er sgu ret interessant, og det var også et skelsættende blad. Det var et blad, hvor, som startede i midten af i 75, tror jeg, udsprang af det, der hed Kirke og Film, sjovt nok. Den historie kan vi vende tilbage til, men altså startede der i 70'erne og blev op gennem 80'erne det helt store journalistiske magasin i Danmark. Det var der, den, hvad skal vi sige, New Journalism ligesom blev opfundet, eller i hvert fald manifesterede sig i Danmark, og der var utrolig mange dygtige journalister og filmskribenter og alt muligt andet, der kom ud af magasinet på det tidspunkt. Og så når vi helt hen til, ja, 90'erne, hvor jeg kommer ombord, og så op i til 97, hvor bladet går ned nummer hjem, jeg bliver redaktør den første 95 og sådan noget. Og der, det er på ingen måde lige så interessant på det tidspunkt, som det var helt i starten, men det kunne stadigvæk noget, og det har været altså betydet alt for mig i min karriere. Nå, men i hvert fald, vi nåede lidt over de 40 minutter igen. Jeg beklager meget, men jeg håber, at I får noget ud af det, ligesom jeg selv gør i hvert fald. Jeg synes, det er sgu ret fascinerende at gå de her ture ned af mindernes allé og blive mindet om og husket på, hvor det egentlig er, jeg kommer fra, i hvert fald sådan rent professionelt. Men tak, fordi I kigger med.